Vi skal have gang i Grønland. Vi skal skabe vækst i Grønland. Vi skal skabe økonomisk vækst i Grønland. Det kræver, at vi som politikere skaber nogle bedre rammer for mindre erhvervsdrivende og iværksættere. For i dag er det sådan, at rigtig store dele af den grønlandske økonomi hviler på bloktilskuddet. Hvis vi skal have gang i Grønland, både inden for fiskeri, inden for råstof og også inden for turisme, så kræver det, at vi skaber nogle bedre rammer for iværksættere og erhvervsdrivende. Det skal være nemmere at låne penge. Det skal også være knap så svært at være iværksætter eller erhvervsdrivende. På den måde forstået, at der er også en del bureaukrati forbundet med det, og mange regler, der skal overholdes. Det må vi som samfund hjælpe med. Vi må som samfund alle have en interesse i, at flere af de gode idéer og den kæmpe kreativitet, der er i det grønlandske samfund, bliver til noget. Vi skal ture og satse på nye projekter. Det kan godt være, at 9 ud af 10 af de projekter ikke bliver til noget. Men hvis et af de 10 projekter bliver til noget, så kan det være det, vi kan leve af i fremtiden. Vi skal have gang i Grønland. Derfor skal vi skabe vækst.